Dronningeavlerne producerer dronninger til salg. Her ses Peter Snovgaards avlsbigård, hvor han laver dronninger. Først skal dronningerne laves. Ganske unge larver, et halvt til halvandet døgn gamle, overføres til de 33 cellekopper, der sidder i denne ramme. Først lægges en dråbe dronningegelé fortyndet med vand i hver cellekop. Derpå tager Peter en yngeltavle fra en udvalgt avlsfamilie. Ved hjælp af en omlarvenål tages en larve ad gangen og overføres til en cellekop. Larven er godt 1 mm lang. Den ses lige akkurat på omlarvenålens blad. Tavlen med cellekopper sættes i en starterfamilie uden dronning. Familien er meget talrig og godt fodret. Den går i gang med at pleje de små larver og begynder at bygge dronningeceller. Nærbillede af starterfamilien. Nogle bier svirrer med vingerne og danser rundt. Derved sender de meddelelser til andre bier. Denne ramme med dronningelarver har været i starteren et døgn. Nu skal det vise sig, hvor mange dronningelarver der er antaget. Det ses af, at bierne er begyndt at bygge dronningeceller. Rammen overføres til en cellebyggerfamilie. Her er det 4,5 døgn, hvorefter de forsegles. Her ses de forseglede dronningeceller. De overføres nu til en lang stav, der skal i rugemaskinen. Her er de cirka 7 døgn, og så klækkes de. De klækkede dronninger mærkes med årets farve og anbringes i hver sit bur under en glasplade. Nu er de klar til at puttes i et forsendelsesbur.